Sørg altid for at opbevare medicin uden for børns rækkevidde. For eksempel højt oppe eller i et låst skab. Der skal ikke mere end 5 smertestillende piller til, før en 2-årig kan være i livsfare. Er du i tvivl om din medicin, så spørg på apoteket eller kontakt os på kontakt@medicin.dk.